Jeg har fået til opgave at bevise den her sætning her. Først har jeg lavet en skævvinklet trekant, og delt den op i to retvinklede trekanter. Så har jeg fået højden h, og hvad kan jeg med det der, x, og nu så er grundlinjen x, grundlinjen c minus x. Okay. Så bruger jeg så tage fra sætning a i anden plus b i anden er lige med c i anden på denne trekant. Og det har jeg så gjort hernede. Yes, så man kan se det. Der. X i anden plus h i anden er lige med b i anden er det samme som h i anden er lige med x i anden plus b i anden. Det gælder så den her ret. Den her retvinklede trekant. Og det samme har jeg så gjort for den her retvinklede trekant. Det vil sige c minus x i anden plus h i anden er lige med a i anden er det samme som h i anden er lige med a i anden plus c x i anden. Så har jeg så sagt, at de her to må være lige hinanden. Så jeg har sagt, at x i anden plus b i anden altså må være det samme som a i anden plus c minus x i anden. Det begynder jeg så at omskrive. Her har jeg fjernet parentesen og fået a i anden plus x i anden minus c2 cx'ene. Nedenunder har jeg fjernet de to x'er på begge sider af lighedstegnet. Og så nedenunder igen er der så sket noget magisk. Jeg har nemlig brugt formen her. Cosinus i anden er cosinus a med den højre katese divideret med hypotenusen. Og det vil så sige, at den cosinus a er det samme som x divideret med h. Så har jeg så omskrevet den, så den så siger x er lige med b gange cosinus a. Det vil så sige, at det her x hernede, her har jeg så erstattet med det, jeg lige har fundet ud af. Det vil sige b gange cosinus i a'ne. Og det vil så sige, at jeg så har løst, eller bevist den her sætning. Bum. Done.